faktisk gået smidt. Hvis der lander. Ja, det ved jeg faktisk ikke, bro. Jeg tror ikke, jeg er så god til at få zoner. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvor jeg skal lande, mand. Jeg skal se, hvem det der var, mand. Det er selvfølgelig, det er Mitro, altså. Der er no way, han ser dig den der. Prøv at se min stream. Der er no way, bare... Ja, der er no way, han ikke får sådan en scroll wheel eller sådan noget. Prøv at se det der. Kig. Ej. Hvad er det der, altså? Kig min landing, jeg har... Kig, jeg har... Jeg har så meget bedre landing end ham. Der er no way, han
Du skal virkelig have B-hop, du skal B-hop. Jeg tror, du er lidt skadet. Så må jeg spørge højt. Vi har stadigvæk battlet ind i chatten. Hvem? Jeg kan godt se dig. Okay. Bam. Så det bare ikke. Koranet er fandt ned. Ja, jeg kan også godt gøre det, så får du sovn. Ej. Let's fucking go, Anas, man. Ej, du larver ham. Let's go, Anas! Let's go. Let's go, Anas. Fuck, du leger, man.